Hvad er Googles indholdsnetværk? I årenes løb er Google blevet synonymt med søgning. Når en bruger besøger Google.dk og indtaster en søgeforespørgsel, viser vi relevante annoncer og søgeresultater og hjælper dem derved med at finde det, de søger. Selvom denne metode er meget effektiv til at nå ud til rigtig mange af dine kunder, tilbringer internetbrugere i realiteten op til 95% af deres online-tid på andet end søgning, når de browser online-indhold som f.eks. nyheder, blogs eller produktanmeldelser. Denne online-tid udgør en enestående mulighed for at komme ud til endnu flere nye kunder. Du kan drage fordel af denne mulighed gennem Googles indholdsnetværk, som er et præstationsorienteret netværk af websteder, hvor dit budskab potentielt kan formidles til 80% af alle internetbrugere og derved sikre, at du når ud til din målgruppe i løbet af deres værdifulde online-tid. Den præcision, du opnår gennem vores teknologi til kontekstmålretning, medfører interaktion fra brugere, som har større sandsynlighed for at blive dine kunder. Nøjagtigt som på Google-søgning, hvor vi matcher annoncer til en brugers søgeforespørgsel, hjælper Googles indholdsnetværk dig med at nå ud til de relevante internetbrugere ved at matche dine annoncer til det indhold, som brugerne læser om på internettet. Hvis en samler af sjældne planter søger efter en ny eksotisk blomst, vil vedkommende sammen med søgeresultaterne få vist annoncer for salg af sjældne og eksotiske planter. Når brugeren læser en blog om botanik eller en nyhedsartikel om fundet af en ny planteart, analyserer vores system dine søgeord og annoncetekst sammen med søgeord, ordfrekvens samt andre faktorer på internettets mange sider og viser derefter på det helt rigtige tidspunkt denne bruger en relevant annonce med den helt rigtige kontekst. For at sikre, at vi når ud til den bruger, du søger, har vi ikke kun indgået partnerskab med store kendte brands, som tiltrækker en bred vifte af brugere, som f.eks. Borsen.dk, men også mindre niche-websteder med emnespecifikke blogs, som f.eks. Amino.dk, med en mindre målgruppe, men samtidig en meget demografisk målrettet målgruppe. Og vigtigst af alt at sikre, at du opnår en reel præstationsorienteret annoncering, hvor du udelukkende betaler for de klik, du har modtaget, og derved får det bedste afkast for pengene. Fordelene ved indholdsnetværket omfatter ikke blot kontekstmålretning og rækkevidde. Vi giver dig nemlig fuld kontrol over, hvordan dit budskab leveres, og samtidig mulighed for at vælge mellem flere forskellige annonceformater samt ubegrænset indsigt i effektiviteten for din kampagne ved hjælp af detaljerede rapporteringsværktøjer.